Hej Mia, vi er i dag på besøg nede hos BTX, og vi har købt nogle rigtig smarte jeans, og dem kan Anders lige fortælle jer lidt om. Værsgo Anders. Ja, tak for det. Hej hej. Jamen det her det er vores nye Nos jeans på Copenhagen. Her har vi de fire modeller, vi snakker om på Copenhagen jeansen. Det er Lisa, som er en slim jeans i den her i en power stretch kvalitet. Super, super flot blå farve i den her. Med nogle rigtig, rigtig fine detaljer på buksen her. Her har vi en, den er lav livhøjde, men den er ikke lav, men den er lidt lavere end de andre. Vi laver ikke med lav livhøjde, men en lille smule lavere end de andre. Men her er en super, super fin buks. Slim fit, fås i to forskellige farver. Den blå er den, og så en helt klassisk sort i den her. Rigtig, rigtig flot buks til levering i august måned 22. Og det ligger hele programmet i. Udover det, så kører vi to modeller på den model, der hedder Maggie, som er en klassisk model fra os af. Den første her er en rigtig, rigtig flot jeans. Kører i to forskellige vaske, en lys og en mørk. Og det her, det er den lyse af dem i den her virkelig, virkelig fin buks. I den her straight fit, medium waist og narrow leg. En lille løftelomme bagtil i den her. Og så samtidig med det også en rigtig fin stikning kørende ned i siden her, som slanker rigtig, rigtig flot på benet i den her. Men en mørk og en lys vask, og i to forskellige skridtlængder, i 30 og i 32. Så har vi Maggie her også igen. Her har vi en samme fit fra herfra og op efter, men så er den en lille smule smallere i benene i modellen her. Her er det igen en straight fit, medium waist, og slim leg. Og igen også en mørk og en lys vask, og igen i skridtlængde 30-32. Så kører vi som den sidste model på den her. Det er Hanna. Hanna er high waist i den her dobbelt knap på i den her straight leg. Kører i vasken som hun er, og kun i vasken som hun er her. Men en rigtig, rigtig fin model til pigen, der gerne vil have en high waisted pants. I den her. Det er vores nye jeans oplæg på Copenhagen, og vi glæder os så meget til at vise de her jeans ude i butikken og på Skits. Tak for det, Anders, og vi glæder os til at vise jer bukserne, når vi får dem hjem i butikken. Hej hej!